hvor der var nogen, de havde en bosnisk borger, Ja. og han var simpelthen så vred, og de kunne ikke komme tæt på ham. Så fandt de ud af, at en af SSH'erne også var fra Bosnien. Så sendte de hende ud, og så var det nogle små ting, de lige kunne forklare, hvad det var, han havde behov for. Og så lærte de alle sammen at sige godmorgen på bosnisk, dem der kom hos ham. Og så var det nok til, at han blev glad, og de kunne hjælpe ham med det, der skulle hjælpes. Jo. Altså gør alt for, at I føler jer set og hørt, og man respekterer, at I kommer fra andre steder, og jeres sprog og så videre, at I kan få lov at bruge det. Jo. Også i undervisningen og så videre, når I skal drøfte et eller andet, så er det jo fint, at I snakker på jeres fællessprog eller på engelsk. Okay. Ja. Okay. Ja. Og det ville jeg jo også synes var dejligt, hvis det kunne være sådan noget i praksis på et tidspunkt, at det ville være okay at sige det på engelsk eller et andet fællessprog. Okay. Også. Jeg tænker, det er jo det her med at give sig tid og huske, og hvis man ikke forstår, at man husker at sige, jeg forstår det ikke, kan du sige det igen, kan du forklare det, så man ikke prøver at lade som om, at man bare kan det. Det er meget vigtigere, at man siger, jeg forstår dig ikke. Prøv lige, vi må gøre det på en anden måde. Så man kunne jo godt sidde og tænke, man kunne jo godt undersøge, hvad er sådan typisk for den generation, der er der lige nu. Okay. Det kunne være nogle gamle danske film eller sådan noget, hvis Dirch Passer. Har I hørt om ham for eksempel? Ja, fordi vi har nogle masser af kulturer. Ja, og Kim Larsen kan jeg se ham, Matador. Ja. Jamen, det kunne man jo godt bruge noget tid på at sætte sig ind i. Hvad er det egentlig for noget, så man har den der fælles forståelse? Vi kan forstå dansk bedre. Ja. Danske mennesker, ikke danske sprog. Ja, og også det her med alle de her ordsprog og så videre, at I øver jer lidt på det, så I forstår, hvad er det egentlig, det betyder. Okay. Det er også en fordel, synes jeg, for det er noget, der bliver brugt hele tiden. Ja. Det er respekt, ja, det er det, og nysgerrighed. Eller skal vi have en tålmodighed også? det skal man også. Det skal man også, men jeg tror, det skal man, men jeg tror også tit det her med, at I også tør tage jeres plads, og tør bruge alt det, I har med jer fra jeres hjemlande, at I ikke tænker, okay, jeg kan kun gøre det, jeg har, fra jeg kom til Danmark. I har jo et helt liv inden, og en masse erfaring og viden, og måske nogle andre måder, I arbejder med ældre på. Det må man da gerne drage ind og drage i spil. Og så er jeg med på, at I skal selvfølgelig følge de retningslinjer og regler, der er på en dansk arbejdsplads. Sådan er det jo. Men brug jer selv og alt det, I kommer med. Fordi I har jo masser at give. Ikke? Ja, tak. Ja.